Hos Fleggaard overvejer vi et helt nyt salgstrik for at få endnu flere kunder i butik. Det er vist lige over grænsen. Tag en 37-tommer Samsung fladskærm for kun 3.999. Spar 4.000. Så er der også råd til 6 flasker Ripasso for kun 159,95 i en af Fleggaards grænsebutikker. Fleggaard. Tyske priser. Danske vilkår.